Hej og velkommen til Tulle og Buller. I dag skal vi lave rabarbermarmelade. Vi har nemlig rabarber ude i haven. Så nu vil vi lige lave den sidste sørgelige rest af vores rabarber til rabarbermarmelade. Så vi har fået skyllet og skåret vores sidste dejlige rabarber. Og Tulle har revet noget citronskal, og hun er lige nu i gang med at flække en vaniljestang, så vi kan få det i os. Så vi starter med at hælde rabarber, sukker og vand i her. Og så har vi det her pulver, som jeg ikke kan udtale. Når du får det til at være sådan budding. Ikke flydende i hvert fald. Jeg har før i tiden kommet virkelig for meget i, så nu prøver jeg at komme mindre i, fordi... Skal du have hjælp? Nej. Okay. Sikker? Det er lidt irriterende. Jeg kan overhovedet ikke finde noget. Så nu prøver jeg lige at komme lidt mindre i, og så håber vi, at det går. Ja, det er en god idé. Ja. Så nu må vi se, om det lykkes, fordi før i tiden er det virkelig blevet fast. Altså, ja. Nu må vi se. Men det er vores sidste sørgelige rester, fordi der jo er en eller anden regel med, at man ikke må plukke sin rabarber efter Sankt Hans. Det har jeg hørt og læst mig til. Og nu er det jo snart Sankt Hans. Så nu får vi det sidste ud af vores rabarber. Der er faktisk kommet rigtig mange. Det er nu vores tredje portion rabarber, så vi har nok haft lavet sådan 4-5 glas. Og de ryger ret hurtigt. Ja, det gør de. Jeg tror, det er fint, det der, Tulle. Er det ikke det? Nej, du er der ikke helt endnu. Den skal flytte det der. Den skal sådan. Til sidste dråbe her. Til sidste korn. Til sidste korn er det nok nærmere. Så skal det lige blandes med sukkeret, så det ikke bare ligger i klumper. Tulle, hvad har du gang? Så er det fast over det hele. Neglen. Det sidder fast under neglen. Så skal det faktisk bare koges op, og når den koger, så skal den... Jeg mangler helt mine ord i dag. Når den koger, så skal det bare skrues ned og koge videre i cirka 10 minutter, og så er det det. Så hælder vi det over i nogle skoldede glas, og så skal det faktisk bare stå. Lige til at starte med, der er det voldsomt flydende. Så man skal lige have lidt... Kan du lige forklare, hvad skoldet glas er? Det er, at man koger noget vand, og så tager man sin marmeladeglas. Har vi nogen uden noget på? Det har vi ikke. Nogle marmeladeglas ned i og ud igen. Og jeg plejer selv at tage ind og siden af lågen og hælder op i. Det er simpelthen for lige at fjerne de værste bakterier. Eller at fjerne bakterierne. Ja, wow, det lød dystert. Ja. Jeg tror, den er ved at være der, Snutte. Tulle. Hvad så? Hvordan går det i dag? Det går da meget godt. Det går da meget godt. Ja. Dejligt roligt. Ja. Vi nyder varmen. Skal lige se. Ej, ved du nu hvad? Der skal alt i jo. Kom her. Der er din vanilje. Så skal det bare hen. Nu er det blevet sådan en samling her. Så skal det bare koge. Og så ses vi senere. Ja. Hej igen. Hej. Nu har det kogt i vi viser det lige. Nu er det blevet sådan her. Det er jo svært at se. Ja. Men vi har skoldet glas. Og nu er vi klar til at fylde i. Er du klar til, at vi fylder i? Jeg var helt spurgt. Skal vi gøre sådan her, så hvis det rammer ud over, så kan vi stadig... Au. Sådan der. Så skal vi bare... Så skal det bare i. Og, der er ikke alverdens meget. Og på køl. Så jeg lader det altid lige stå en lille smule og dampe lidt af uden låg på. Skal vi have den lille også? Ja.
Vil du forklare, hvorfor vi har noget i den lille? Det er fordi en af mine venner rigtig godt kan lide det, og så vil vi også lave noget til hende. Ja, så får hun lige lidt. Ja. Det er sådan nogle små glas. Vi fik på et fly, da vi var på vej til Egypten, hvor vi også har været. Yes. Så har hun sit eget lille bitte glas. Vil du føre det sidste i? Ja. Yeah. Og så er vi der faktisk. Faktisk ved vejs ende. Og det blev til et lille bitte miniglas. Og Okay, til den er faktisk blevet ret. næsten et fuldt glas. Ja. Prøv Og at se. så glæder vi os bare til, at der er rabarbersæson næste år igen. Ja. Så vi kan lave endnu mere. Ja, så må vi lave noget. Så må vi lave endnu mere. Ja. Så endnu en gang. Jeg var ikke færdig. Ser det Ulla, ikke jeg var bare ikke godt ud? færdig. Nej, undskyld, Tulle. Sådan der, så er jeg færdig. Super. Jamen, det var det for den her gang. Tak skal I have. Farvel.